Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og syg i Skanderborg. Jeg vil sy en lille nederdel, og nu siger jeg lille, den kunne også godt være stor, for om det er til børn eller voksne, det er fuldstændig ligegyldigt. Det gode er, at alle kan være med. Det er virkelig for begyndere, så er du 10, 12, eller er du 40 eller 50, det er fuldstændig ligegyldigt. Prøv en gang at se, hvordan vi skal lave en enkel, fin nederdel. Her har jeg et stykke stof. Og det er med gule gris. Det er ret populært, når man er en lille pige. Og det er stofbredden, jeg har her, cirka 140 bred. Og længden, den er omkring 40-45 cm, afhængig af hvilken størrelse man skal lave til. Det har jeg lige forberedt med at kante rundt her. Her har jeg valgt en overlocker, og jeg har overlocket det ved sidesømmen og hen i bunden. Der er ikke overlocket op i toppen. Hvis ikke du har en overlocker, så kan du sagtens kante på din symaskine. Og du kan se på den video her nogle fif til, hvordan man får nogle pæne kanter på symaskine. Oppe i toppen af nederdelen, der skal vi hælde stik. Og der bruger jeg sådan et bånd her, hvor der er trukket små, tynde elastikker. Det er sådan noget elastik, I kender fra armbånd, perlearmbånd og perlekæder. De sidder simpelthen herinde i små rækker. Så det skal vi sy på op i toppen af nederdelen, inde på bagsiden. Det findes i denne her bredde, som er godt 5,5 cm, og det findes i denne her bredde, som er cirka 3 cm, og både i sort og hvid. Så nu vil jeg vise jer, hvordan man syr det her smuk elastikbånd på. Først skal jeg lige forberede den øverste kant, altså der, hvor der ikke er zigzagget eller overlocket. Jeg er på vrangsiden af stoffet, og så skal jeg lige bukke den øverste kant cirka 1,5 cm ned. Og det kan jeg se ved at folde over min lineal her. Og så skal jeg stryge denne her kant, eller jeg kan bruge min sømrulle her, lige til at køre henover. Så får jeg en skarp kant. Og det gør jeg hele vejen hen. Så placerer jeg smuk elastikbåndet en centimeter under min foldede kant. Men sådan, at jeg er sikker på, at jeg får fat i stoffet herinde, når jeg skal sy båndet på her. Og jeg sætter det lige fast med min kloverklips her, sådan. Og den fortsætter jeg også med hele vejen i nederdelens bredde. Sådan her. Nu har jeg styr på det. Og så skal jeg starte med at sy den første søm. Og den skal ligge helt heroppe i kanten. Jeg har en 80'er nål på, og jeg har en almindelig god polyestersytråd. Og symaskinen står til at sy stænglængde på 2,5 mm. Og så skal jeg køre herhen i kanten i den øverste kant, og det gør jeg hele vejen igennem. Så har jeg syet hele vejen hen over toppen af nederdelen. Og kommer herned til afslutningen. Sådan. Og jeg hæfter lige en gang. Sådan der. Så nu hænger smuk elastikbåndet fast heroppe i toppen. Og der er en stikning en centimeter nede her fra kanten på forsiden. Nu skal jeg så sy imellem de her baner af elastik. Så det næste sted, jeg skal sy, det er herinde i midten. Og sådan vil jeg fortsætte der, der, der og der og helt ned i kanten, men op fra og ned. Så der bliver lige lidt fuld power på fodpedalen her med alle rillerne. Så fik jeg syet imellem elastikbanerne i toppen og herind imellem og ned i bunden. Og sådan ser det ud. Jeg har sådan nogle kanaler her på forsiden. Nu skal vi så have fat i elastikkerne. Og der fisker jeg lige elastiktrådene ud her, så jeg kan få fat i dem. Sådan her. Og husk for øvrigt, at inden I går i gang med at rynke, få klippet alle jeres tråde af, inden I går videre, så ikke I har en masse lange afsluttende tråde her i begge ender. Det er fint at have rent arbejde her fra sytråde, inden vi går videre i processen.
Så bukker jeg lige sådan her, så kan jeg se alle elastikkerne, de stritter ud. Og så skal jeg lige, jeg trækker bare lige sådan et par centimeter ud her i den vejr, så jeg ligesom kan få fat i alle elastikkerne på én gang. Sådan her. Og så skal jeg trække til. Jeg vender lige rundt her. Så trækker jeg simpelthen i alle elastikkerne på én gang, mens jeg sådan holder fast. Og så kan I se, hvordan jeg får fine rynker hele vejen hen. Og nu er det vigtigt. Nu har jeg rynket lidt fra den side, så rynker jeg lidt ind over fra den anden side, så jeg ikke kommer til at trække elastikkerne hele vejen igennem. Og så trækker jeg elastikkerne fra hver sin side, så jeg på den måde får fin rynk ens fordelt hele vejen over. Man skal sådan lige have fat i begge ender her. Og så skal vi så ind og ramme det taljemål, man har. Det er det, den skal måle heroppe i toppen. Så der skal I lige have målebåndet på og måle jer rundt her i taljen på jer, hvor meget den skal rynkes ind til. Og I skal huske, det er elastik, så den skal være lidt mindre end det, I måler i jeres talje. Sådan her. Så har vi de her lange ender, og vi skal lige have bundet nogle knuder. Og der tager jeg simpelthen en for hver kanal og binder sammen med nabokanalen med en knude, sådan at knuderne ikke render ind. Så de skal lige tage sådan på kryds, og det er bare en helt almindelig knude. Sådan her. Så det var altså en hernede fra og en heroppe fra. Og det samme her. Og så går jeg hele vejen ned, tager en for hver bane af elastikkerne. Der ligger jo to elastikker i hver bane, men binder altså sammen lige med nabobanen her, så ikke knuden kan rende ind i sporet her. Sådan gør vi hele vejen ned. Så er jeg klar til at samle sidesømmen her hen over elastiktrådene. Jeg venter lige med at klippe af, for vi skal have dem sikret ordentligt. Så nu samler jeg lige sidesømmen her og helt ned til den nederste kant hernede. Så er vi klar til at sy her. Så skal vi sy sidesømmen sammen, og det er sådan lige en god centimeter søm. Og her er det rigtig vigtigt at hæfte. Og så syr vi ned over alle elastikkerne, og dem holder vi sådan lige pænt ud til. Jeg skal være sikker på, at vi har dem alle sammen med. Og så fortsætter vi vores sidesøm. Og væk med alle de her. Sådan. Og så syr jeg helt ned til bunden af nederdelen. Så klipper jeg elastiktrådene af her, og det er jo efter, at jeg har kørt en rigtig god zigzag ned over enderne her, frem og tilbage, frem og tilbage, så de er godt sikret, og så simpelthen klip elastiktrådene af. Og bum, så er der til en masse armbånd til at lave perler i de her overskud i elastiktrådene. Så mangler vi blot at få nederdelen lagt op. Den er fint syet sammen her i siden. Og vi har en flot elastisk linning. Så skal vi have nederdelen lagt op hernede i bunden. Og den skal bare lægges op med en centimeter. Jeg går lige væk fra den tristing zigzag søm, jeg zigzaggede hen over elastikken. Den er jo rigtig god, fordi den får godt fat i elastikkerne med tre sting. Så går jeg tilbage til min lige udsyning. Og bukker en centimeter op. Hvis du vil have strøget kanten op, er det også en god mulighed lige at presse kanten op, inden vi syr rundt. En centimeters ombuk og en stikning helt op i kanten. Hele vejen rundt om nederdelen.
Så fik vi lavet en super fin nederdel. Og denne her elastiske kant, den ser lidt avanceret ud, men som I har set i videoen, så er den faktisk ikke så svær at lave med det her smuk elastikbånd. Jeg kunne også lige se sådan en nederdel her lavet i de her brodie anglaise stoffer, hvor der er en fin afsluttet tunge kant forneden, som man kunne få her som den nederste kant, så behøver man ikke at lægge stoffet op. Der vil man så skulle bruge omkring 75 cm og så sy en sidesøm. Men også en rigtig fin løsning, og brodie anglaise stofferne med kanterne findes i mange farver. En anden måde elastikken kan bruges på, det er for eksempel på denne her dolman kjole. Her har jeg brugt den smalle udgave, altså denne her, og den sidder her i taljen på dolman kjolen. Og hvis du vil se, hvordan man syr dolman kjolen, så har vi også en video på det. Så rigtig god fornøjelse med at sy sjove projekter.